Ja, nu har vi fået opskrevet et lineært ligningssystem på matrixform, og så skal vi også være i stand til at løse den. Og til det er der en teknik, der hedder Gauss-elimination, eller Gauss-Jordan-elimination, som vi skal prøve at se lidt nærmere på. Og lad os lige prøve at se på, hvordan man ville gøre det, inden man havde matrixnotation for at løse det her ligningssystem. Så vi har igen de her to eksempler, vi havde fat i før, med 2x1 plus 5x2 lige med 2, og minus 4x1 plus 3x2 lige med 30. Og vi kan prøve at tage den første ligning, den vi lige kan kalde 1 heroppe, og den ganger vi med 2. Så alle talværdierne i den her ganger vi med værdien 2, og det giver den her ligning hernede. Derefter så tager vi den anden ligning, og så ellers fylder vi ned på pladsen her. Og det er en af de ting, vi må gøre, når vi løser lineære ligningssystemer, det er, at vi må gange en ligning igennem med en konstant, så længe konstanten ikke er 0. Så nåede vi hertil. Så kan vi tage to ligninger ikke sammen, så hvis vi tager ligning 1 og ligning 2 herfra, så får vi, eller den første ligning flytter vi bare herned. Og så til den næste række, der tager vi ligning 1 og ligning 2 og lægger sammen, så vi har 4x1 plus minus 4x1, så det går ud med hinanden, så vi ender med 0x1. Faktisk derfor har vi valgt at gange med 2 heroppe. Og så har vi 10x2 plus 3x2, der giver 13x2, og vi har 4 plus minus 30, så det giver minus 26. Så på den måde får vi forsimplet vores ligninger, fordi nu har vi fået 0 ind i den anden ligning hernede. Og det kan vi så køre for eller fortsætte med. Vi kan tage den ligning, vi havde fat i før, med 13x2 lige minus 26, dele med 13, fordi så får vi et 1-tal til at stå her. Og så kan vi se, at 1x2 er lige minus 2. Og så for at slippe af med hvad der står herop, kan vi lave cirka samme nummer, så vi ganger nu ligning 2 igennem med 10, for at få det samme til at stå foran x2. Så nu er jeg i gang med 10 her, så vi har 10x2, der er lige minus 20. Og så kan vi tage de to ligninger og trække fra, altså tage ligning 2 og trække fra 1. Og så får vi reduceret det ned til det her. Altså 4x1 plus 0x2, lige 24. Og vi har 0x1 plus 10x2, er lige minus 20. Og så kan vi dele den første ligning med 4, fordi det er det, der står foran x1. Og den anden ligning med 10, fordi det er det, der står foran x2. Og så ender vi med den her ligning. Og hvis man lige fjerner alt, hvad der står 0 gange en eller anden ubekendt ved her, så står der, at x1 er lige med 6, og x2 lige med minus 2. Det vil sige, at vi faktisk har en løsning på vores ligningssystem, når vi har fået skrevet den over på den her måde. Og det vi har gjort, det er systematisk at sørge for, at vi får lavet nogle nuller i den her koefficientmatrice, eller til koefficienterne til de ubekendte, og så bagefter har vi sørget for, at der står et taller foran det, der er tilbage. Og præcis det samme kan vi gøre, når vi også skriver det her som matricer. Fordelen ved at skrive det her på matrixform, er, at vi kan skrive det noget mere kompakt. Fordi de beregninger, jeg har haft på de sidste, måske 5-6 slides, de er vist her. Og jeg har præcis lige så mange detaljer med, jeg har bare noteret det på en lidt anden måde. Så vi har den udvidede matrixform af ligningssystemet, som vi startede med heroppe. Og så skriver jeg præcis, hvad jeg har gjort. Jeg har sagt 2 gange række 1, altså den første række, vi havde heroppe. Det gemmer jeg række 1, altså hernede. Så det er 2 gange 2, det er 4. 2 gange 5, det er 10. 2 gange 2, det er 4. Så det forklarer, hvordan vi nåede herhjem ned til. Og så bagefter næste operation, jeg laver, det er, at jeg siger række 1 plus række 2, og gemmer den i række 2. Det forklarer, hvordan jeg laver den her række med 4 plus minus 4 giver 0. 10 plus 3, det er 13. Og 4 plus minus 30, det giver minus 26. Og så kan vi ellers fortsætte de operationer, vi har haft fat i. Dele med 13, for at få et 1-tal her. Og så virker det sådan lidt omsonst, at jeg skulle gange med 10
den sidste række her, for derefter at dele med 10 igen. Så jeg gør det en lille smule anderledes her. Der siger jeg række 1, og så siger jeg minus 10 gange række 2. Fordi så bruger jeg 1-tallet og 10-tallet her, så kan jeg lige præcis få pladsen herop til at være 0. Og måden jeg tænker mig frem til det her, at sige, jamen hvor mange gange skal jeg trække række 2 fra herop, for der kommer til at stå 0 her. Hvis der står et 1-tal her, så er det præcis det tal, der står her. Så derfor række 1 minus 10 gange række 2, så får jeg mit 0 her. Så nu er jeg faktisk 0'er i hele matricen på nær det, der står her ned langs diagonalen. Og så mangler jeg dele med 4, som jeg gør hernede. Og så har jeg min løsning til ligningssystem, med at sige, at den første variabel må have værdien 6, og den anden variabel har værdien minus 2. Jeg synes, det er meget let at bevare overblikket over, hvad der rent faktisk sker, når man løser et ligningssystem på den her måde. Godt. Hvad er det så for nogle regneregler, vi har haft fat i? Jo. Når vi løser ligninger, som vi har været vant til før, inden vi løb ind i de her matricer, så må vi bytte om på rækkefølgen af ligningerne, altså om vi har ligning 1 eller ligning 2, eller om vi først har ligning 2 og så ligning 1. Det gør ikke nogen forskel. Det giver os ikke noget ny information, eller det ændrer ikke på løsningen af ligningssystemet. Så må vi tage en ligning og lægge den til en anden, og vi må også, inden vi gør det, gange den ene ligning med en konstant og lægge den til den anden. Og så må vi tage en ligning og gange igennem med en konstant, så længe konstanten er forskellig fra 0. Og alt det herop, der er nogle tilsvarende regler for ligningssystemer på matrixform, nemlig at man må bytte om på rækker i den her udvidede matrixform. Man må tage en række, det der svarer til en ligning, eventuelt gange med konstant og lægge den til en anden række. Og vi må tage en række og gange igennem med en konstant, så længe konstanten er forskellig fra 0. Yes. Lad os lige se lidt på matrixformer også. Fordi de er også relevante, når vi ser på, hvordan vi egentlig laver den her Gauss-elimination. Vi har noget, der hedder pivot-elementer i matricer. Og pivot-elementer, det er det første element, der ikke er 0 i hver række, vi har fat i. Så det første element, der ikke er 0 i den første række, det er elementet, vi har fat i her, det er 1-tallet. Det første element, der ikke er 0 i anden række, det er 7-tallet her, som jeg også har markeret. Og det første element i den tredje række, der ikke er 0, jamen det er 4-tallet hernede. Og har man kun 0'er under alle de her pivot-elementer, så kan man lave sådan en trappe. Oh. Så kan man lave sådan en trappe, som jeg prøver at vise her. Og under den trappe, hvis der kun er nuller, så har man en matrice på det, der hedder række, echelon, form. Eller raw echelon form. Og hvis man også har nuller over alle de her pivot-elementer, så er det reduced raw echelon form, eller reduceret række echelon form. Og jo flere nuller man kan få mast ind i sin matrice, ved at få lavet den om på række echelon form, eller reduceret række echelon form, jo lettere er det at sige noget om, jamen hvordan ser løsningerne til det her ligningssystem ud. Godt. Lad os lige berøre den sidste del også. Det er, nogle gange kan man løbe ind i et ligningssystem, hvor der ikke er nogen løsninger til. Så lad os prøve at se, hvordan det kan se ud. Og vi kommer til at starte med et eksempel. Jeg har taget et ligningssystem, skrevet den op på udvidet matrixform, og det er det, vi har heroppe. Så vi har, hvis vi nu kalder de ubekendte for x, y og z, så den første her, den ser noget med 3 gange x plus 2y plus 1 gange z skal være lige med 3. Det er det, vi har fra den første linje her. Og vi kan så køre igennem, at jamen, hvad har vi? 6 gange x plus 3y plus 3. Og stopper lige med at tegne. 3z skal være lige med 0.
Og den sidste linje, det var noget med 6x plus 2y plus 4z, at det skal være lige med 6. Så langt, så godt. Og det ligner et ligningssystem, som så meget andet, vi har løbet ind i før. Så det burde vi jo også kunne finde en løsning til. Og vi begynder at benytte den teknik, vi kender til, med at sige, jamen jeg vil gerne have lavet nogle nuller på de her to pladser. Jeg finder ud af, hvad står der heroppe, og kan jeg bruge det her tal til at slippe af med, hvad der står nedenunder, så vil jeg gerne det. Så for at få lavet 0 hernede, så skal jeg tage række 2 og trække den første række fra 2 gange. Fordi 3 gange 2, det er 6, altså værdien, der står hernede. Så jeg siger række 2 minus 2 gange række 1, og giver mig række 2. Det giver de værdier, der står her. Så vi har 6 minus 2 gange 3, det giver 0. Vi har 3 minus 2 gange 2, det giver minus 1. Vi har 3 minus 2 gange 1, det giver 1. Og vi har 0 minus 3 gange 2, minus 6. Og tilsvarende gør vi også for række 3. Da der også står 6 her, så trækker vi den første række fra 2 gange igen, og så får vi rækken, der står hernede. Så langt, så godt. Og så kan vi se, jamen nu står der et 1-tal her, og altså vi har et pivot-element her, der er frit nedenunder. Vi har også et element her. Der er også et pivot-element, og hver eneste gang vi har et pivot-element, så kan vi bruge det til at få lavet nuller længere nede i systemet. Og så der kan jeg sige, jamen nu vil jeg gerne bruge pivot-elementet i rækken ovenover til at slippe af med minus 2 her. Så det er noget med at sige række 3 minus 2 gange række 2. Gem den i række 3 og gør det. Så får jeg den her række frem. Og så bliver spørgsmålet, hvad hulen svarer det her til? Og hvis vi prøver at skrive det ligner et ligningssystem op. For den her, så har vi, at det er 0 gange x plus 0 gange y plus 0 gange z skal være lige med 12. Og indtil videre har vi kun gjort nogle ting, vi må. Vi må lægge ligninger sammen, eller rækker i matricer sammen. Og det er faktisk det eneste, vi har gjort. Men vi ender op med noget hernede, der giver os et problem, fordi jeg kan ikke finde nogle værdier for x, y og z, som gør, at 0 gange x plus 0 gange y plus 0 gange z, det giver 12. Så jeg kan ikke finde løsninger til den sidste ligning hernede. Nå. Men vi har ikke gjort nogle ting, vi ikke må. Og jeg har tjekket et par ekstra gange, om vi har regnet rigtigt her. Det har vi. Det betyder, at når vi ikke kan løse ligningssystemet, der er her til slut, så vil vi faktisk heller ikke være i stand til at finde løsning til ligningssystemet til at starte med. Så det her ligningssystem, det har slet ikke nogen løsninger. Det er selvfølgelig en anelse ærgerligt at løbe ind i det. Så. Godt. Og man kan generelt se om det her tilfældet ved at se på det, der hedder rangen af en matrice. Og hvis man sammenligner rangen af koefficientmatricen med rangen af den her udvidede matrixform, eller udvidet matrice for ligningssystemet, hvis rangen er forskellig af de her to, så er der slet ikke nogen løsninger. Og vi kommer til at snakke lidt mere om, hvad rangen egentlig er for en størrelse, og hvordan man bestemmer den. Det svarer til, når man har et ligningssystem, hvor der ikke er nogen løsninger. Lad mig lige se, om vi kan komme i nærheden af det. Jeg vil lige se, om vi kan få vist her. Hvis jeg har et ligningssystem her, så kan jeg prøve at tegne to lineære ligninger op. En ligger herop, der hedder y lige med x plus 3. Og så er jeg måske en anden en, der ligger hernede, der hedder y lige med x plus 1. Og det her, det er et lineært ligningssystem. Vi har to ligninger og to ubekendte. Jeg har ikke lige fået skrevet den på den form, vi egentlig helst vil have den. Skal vi skrive det om til det, så bliver det noget med minus x plus y skal være lige med 3, og minus x plus y skal være lige med minus 1. Så vi har noget på den rigtige form. Problemet med det her er, at det er to linjer, der er parallelle, de har præcis samme hældning, og de rører ikke hinanden nogen steder. Det vil sige, skal jeg finde et sted, hvor jeg har en løsning til ligningssystemet, så skal jeg finde et punkt, der både ligger på
den ene linje og på den anden linje. Og det kan jeg ikke, fordi de skærer aldrig hinanden. Og det giver mig det problem, at der simpelthen ikke findes nogen løsninger til ligningssystemet. Så det er det, man kan detektere ved at se på, om rangen af koefficientmatrisen er forskellig fra rangen af det udvidede ligningssystem. Eller den udvidede koefficientmatrice.